Her ser vi, at Google Trends er blevet introduceret inde i Performance Max. Jeg kan se en Performance Max kampagne her. Og her der er en kunde, vi arbejder for, som arbejder med isolering. Og der kan man se, at når du går ind på indsigt, så scroller du ned, og så kommer du ned til noget, der hedder søgetendenser her. Der kan man se nogle forskellige produkter, som har en kraftig stigning i markedet her. Og forskellige andre søgninger, som generelt bare har en god stigning. Og det er jo selvfølgelig super vigtigt i forhold til at holde øje med, hvad der sker i markedet lige nu her. Og det er noget normalt, så vil du gå ind i Google Trends og klikke det, men det, at det ligger herinde, det gør det meget nemmere og hurtigere lige at gå ind og klikke og se. Og så kan man hurtigt måske komme til at glemme, at man lige skal gå ind en gang med Google Trends og se, om der sker noget. Så jeg synes, det er super fedt, at de har lagt den her, og så samtidig med det, så får de jo lagt, altså fordi de ved, hvad det er, vi sælger her. Så de går ind og giver os et bredt overblik over alle mulige forskellige søgninger, som kunne være interessante for os. Også ting, som vi ikke selv ville kunne finde måske. Så jeg synes, det er super godt.